Stenbiderrogncreme. Jeg starter med at syrne mit fløde med citronskal og saft, så det kan blive dejligt cremet i konsistensen. Jeg tilføjer også sukker og salt og peber, og så skal det op og stå på hylden ved stuetemperatur, indtil den er tyknet. Jeg finsnitter noget fennike, du kan også sagtens gøre det i hånden. Så skal det over i noget iskoldt vand, for at blive ved med at være sprødt. Det lyse brød, det skal skæres ud og steges på panden i rigeligt smør. Så smager det altså bare bedst. Af panden med det, frisk dild hakkes, så det kan komme ned i vores dejlige mormordressing. Og nu til hovedrollen. Stenbiderrogn direkte ned i cremen, så du får en dejlig cremet stenbiderrognscreme. Nu skal hapseren samles med brød, stenbiderrogncreme, sprød fennike og en lille smule dild på toppen. Velbekomme.